Mit navn det er Erik Langkær, jeg er billedkunstner og maler, skal vi sige, med udgangspunkt i menneskets sanseoplevelse, vil jeg sige. Ikke? Jeg er optaget af de ting, som er helt hverdagsagtige. Det kunne være for eksempel det lys, den atmosfære, jeg oplever, hvis jeg befinder mig på en markedsplads. Eller det kunne være, som vi kan se her bag ved mig, nogle personer, som jeg jagter. Det kan være en ældre mand, der sådan tager sig til hovedet her, eller den her person, vi har her til den anden side. Så jeg er optaget af mennesket, såvel som, eller mennesket, når man går tæt på, såvel som når man ser mennesket på afstand. Så min inspiration, det er altså, kan man sige, eller omdrejningspunktet, det er mennesket som sådan. Det, jeg optager mig, det er så også, hvordan jeg, skal vi sige, maler de her personer her, eller de her landskabsbilleder. Hvis man går helt tæt på, så vil man opleve, at billederne de nærmest er helt abstrakte. Altså, det genkendelige, det opløses og bliver bare til nogle rå penselstrøje, nogle farveklatter, nogle bevægelser, kunne man måske sige, på et lærred. Til gengæld, hvis man så træder tilbage, så vil man opleve, at det rent faktisk forestiller noget. Og det, man så kan stå og reflektere lidt over, det er jo, hvor meget bidrager man i virkeligheden selv til det, som man jo så altså oplever. Jeg vil hævde, at det er temmelig meget, fordi man skal blot antyde ganske lidt for at give en fortælling videre til en beskuer. Utrolig meget af det kan vi selv som mennesker putte ind i den her fortælling her. Altså bare antydningen af et hoved, eller en næse, eller et eller andet. Vi kan for eksempel tage billedet her til den her side her. Der er bare nogle rå penselstrøg, hvis man går meget, meget tæt på. Der er ikke en næse, men der er nogle strøg, der går på kryds og tværs. Det er sådan den abstrakte side af det. Hvis man derimod træder på afstand, så vil man opleve selvfølgelig, at det giver det her ansigt. Jeg er optaget af formerne. Det er i virkeligheden den helhed, jeg kan sige, jeg styrer efter. Altså, der er nogle skyggepartier, der er nogle lyspartier, som jeg bruger til at opbygge et billede med. Hvis vi tager, hvad jeg har fået ud af at være her i Midtjyllands Kunstcenter, så er det jo at nå ud til et stort publikum med mine ting. Og nu er jeg så en af de personer, der så har været heldige, at der faktisk er mange, der godt kan lide de ting, som jeg maler. Og der har været et rimelig godt salg med mine ting her. Så det der med at nå ud til mange personer, men også få den feedback, man kan have i dialog med mennesker, når det er, man møder dem her i kunstcenteret, synes jeg er fantastisk. Folk de fortæller, hvordan de oplever ens ting, hvad de kan lide, og også hvad de ikke kan lide ved ens ting. Det synes jeg er meget givende. Hvis du synes, det lyder spændende, det som du har hørt mig fortælle her, så kan du selvfølgelig altid møde op her i Midtjyllands Kunstcenter og opleve de ting, jeg har. Nogle af tingene hænger her på væggen, andre af ting er ude på lærret. Og man skal jo ikke bare se tingene på internettet, man skal se tingene i virkeligheden. Så mød op i Kunstcenteret og opleve tingene live. Det vil jeg varmt anbefale.